Yes, vi har lavet en øvelse omkring forurening af vandmiljøet, og i det her forsøg, der vil vi gerne prøve at efterligne 3 former for påvirkning, som vi ligesom kan udsætte vores vandmiljø for. Og det kan fx være forurening med organisk stof, som vi kalder primær forurening. Det kan være en forurening med næringsceller, som vi kalder sekundær forurening, og så kan det være forurening med giftstoffer. Og ved det forsøg, der vil vi gerne lave 4 forskellige, vi har lavet 4 forskellige akvarier, hvor vi har lavet et kontrolforsøg, og som et med de 3 forskellige slags forureninger. Og som udgangspunkt, så er de sådan, så ens som muligt, og så efter tilsætter vi de her forskellige slags forureninger, hvis man kan sige det på den måde. I bunden, der lægger vi et lag strandsand, som saltet på forhånd er vasket ud af, og så akvariet det fyldes op med postevand, og der tilsætter vi så vandpestplanter og en smule grønalger, og så har vi sat og så akvarien de bliver belyst med normalt dagslys. Yes. Og ved det første, som er vores kontrolforsøg, der var der intet tilsat, ligesom så man ligesom kunne regne ud og se hvilke fejlkilder som påvirker forsøget. Og ud fra kontrolforsøget, så forventer vi ikke, der vil ske nogen forurening. Altså dermed vil iltniveauet være konstant. Altså der vil være de her små planter og grønalger til fotosyntese, men den ilt som produceres ved fotosyntese, den bruges om natten til respiration. Så de ikke blomster, fordi de ikke får tilført nogle næringsstoffer, altså intet som algerne kan leve af. Og de næringsstoffer som er i vandet vil falde en smule, fordi algerne i vandet vil optage en smule. Yes. Og i akvarie 2, her har vi tilsat havregryn og mælk, som indeholder fedt, proteiner og kulhydrater. Og når der bliver forurenet i naturen, kan det være i form af gylde, altså en primær forurening. Og så når der kommer gylde i vandet, kommer der altså både fedt og kulhydrater og proteiner ned i vandet. Og det har vi ligesom prøvet at efterligne ved akvarie 2. Når det her kommer ned i vandet, så bliver det hurtigt nedbrudt af bakterierne. Når bakterierne de nedbryder, forekommer der en masse respirationsprocesser. Og den her aerob proces bruger ilten i vandet, og dermed forekommer der et stort iltforbrug. Altså, det vil sige, at der kan nemt hurtigt komme iltsvind, og vandet bliver dermed hurtigt uklart. Og dermed vil iltniveauet falde drastisk i det der akvarie, hvis vi ser ud fra resultaterne, eller det skulle meget gerne gøre. Og så efterfølgende vil algerne så optage næring, fordi de vil formere sig, og så laver de fotosyntese og producerer ilt. Derved skulle resultaterne meget gerne stige lige så stille igen, fordi der bliver produceret den her ilt igen. Og det kører egentlig bare i ring, så den falder, og så stiger den, og så falder den igen. Og så udover det vil der også blive frigivet en masse næringssalte ved mineralisering. Yes. Ved akvarie 3, der har vi proppet noget flydende gødning til potteplanterne ned i, som fungerer ligesom næringssalte. Og den her forurening, vi har brugt her, det er en sekundær forurening, fordi vi har tilsat de her næringssalte. Og når der kommer næringssalte i søer, vokser plantevæksten, og planterne søger ligesom til overfladen. Det gør, at de dækker for sollyset til de alger, der ligger i bunden af søen, så det bliver ligesom til dødt organisk materiale. Det prøver bakterien så at omdanne ved hjælp af en aerob respiration, hvilket gør, det skal bruge ilt, og derved bruges det meste af ilten i søen. Dog vil den sekundære forurening gå lidt længere tid, fordi der er et ekstra trin før iltsvindet, nemlig plantevækst, mens primær forurening direkte kan medføre iltsvind. Altså dermed i forhold til vores 2 akvarier, eller vores akvarie 2 og 3, burde iltniveauet falde hurtigere i akvarie 2 end i akvarie 3. Og ud fra det skulle iltniveauet gerne starte med at stige på grund af algevækst og fotosyntesen, der sker i det her. Og så når algerne dør, vil iltniveauet flade sådan lidt ud igen, fordi de vil blive nedbrudt af bakterierne, som laver den her respirationsproces. Og når næringscellerne kommer ned, falder næringsstoffet, fordi algerne optager dem. Og så stiger de igen senere, da det bliver frigivet af næringsceller, når døde alger nedbrydes af bakterierne. Og det her, det kaldes også mineralisering. Yes. I akvarie 2, altså ved den sidste graf, det er en sådan tredje form for forurening. Og her vil alt levende simpelthen dø. De her intet, de kan leve af, de her alger eller planter.
Altså der er ikke nogen alger eller bakterier til at lave nogen form for processer, altså fjerne noget eller lave noget. Og dermed vil næringen være konstant, eller den skulle meget gerne være konstant, og det skulle ildniveauet også gerne. Yes. Og nu har vi gennemgået de her 4 forskellige akvarier, og ligesom fundet hypoteser til, hvad der nok højst sandsynligt vil ske. Og det vil vi gerne påvise, og det gør vi ved at måle ildniveauet i de 4 forskellige akvarier over en længere periode, for enten se om ildniveauet er faldet, eller om det er steget, eller det har bare været konstant. Og vi måler det for at se forureningsniveauer ved de forskellige akvarier. Og det her ildniveau kan vi måle på 3 forskellige måder. Vi kan måle ved, eller ikke lige i det her tilfælde, men generelt ude i søerne. Vi har brugt den her BI5 metode. Og her måler man egentlig bare, hvor meget ilt der er i vandet. Og det gør man, det er den her form, vi har brugt. Udover det kan man også bruge en sækkeskive, som vi ser her. Det er sådan en hvid skive, man stikker ned, og så måler man egentlig bare afstanden fra den hvide plade hernede til overfladen af vandet. Og så på den måde kan man måle iltniveauet. Undskyld. Okay, og man kan også gøre det ved et makroindeks, og der måler man egentlig bare de dyr, der er i vandet. Så for eksempel, hvis man har et dyr, som lever under iltrig forhold, så kan man ligesom regne ud, der er meget ilt, hvis man finder et dyr der, ikke? Yes, resultater. Yes, der har vi opstillet et resultatskema for akvarie 1, 2 og 3, og ud fra akvarie 1, der har vi sagt, at ildniveauet var konstant. Som vi kan se, akvarie 1, det er den grå her. Men ildniveauet stiger en lille smule, og det vil være grundet i, at de få alger, som der blev tilført, der laver fotosyntese ved hjælp af den her belysning, der kommer. Grafen så falder så lidt igen, hvor nogle af planterne dog muligvis vil dø. Det kunne også godt være en fejlkilde, fordi der er nogen, der har målt forkert. Fordi den burde ikke falde så drastisk. Yes. Og så ud fra akvarie 2, som vi ser her, den orange-røde, der falder ildniveauet drastisk, som vi også har sagt i vores hypotese, og så begynder den at stige lige så igen. Så begynder den at stige, altså hernede foregår respirationsprocessen, og så begynder den så at stige lige så stille igen, fordi at algerne formerer sig, og så laver de fotosyntese. Dog kan vi se, at der er et kæmpe udsving her, og det er sådan nok højst sandsynligt en fejlmåling, ligesom der var i akvarie 1. Fordi at den falder ikke så hurtigt drastisk igen. Det vil nok falde på et tidspunkt, som vi nok ser heroppe, men ikke så hurtigt. Den burde stige og så falde. Yes. Og ud fra akvarie 3, her stiger ildniveauet sådan lidt i starten. Det er den grønne her. På grund af algevækst og fotosyntese, og så når algen dør ved ildniveauet, så sådan flader lige så stille ud igen. Og det vil bryde sig bakterierne, som bruges til respiration, hvilket også passer nogenlunde til grafen. Dog er der lidt udsving, hvilket også kan være en fejlmåling. Altså det kan være, at der er kommet lidt fra det ene akvarie over til det andet. Det kan også være lidt sådan det, der har påvirket grafen lidt. Ud fra akvarie 4, der kan vi se, at den er konstant på grund af alt levende vil dø, og det beskriver grafen også meget godt. Der er godt nok et lille udsving her, hvilket også kan være en fejlmåling. Her kan vi se, hvordan akvarierne er set ud fra starten af, og så kan vi se, hvordan de er blevet forurenet senere hen. Har lige et billede fra toppen også. Yes. Udover det, så har vi lavet en BI5-måling. Og det var, at vi vil måle, hvad der sker med ildniveauet efter 5 døgn. Så når vi måler det, skal det være under mørkeforhold, da der intet lys må blive tilsat. Lys vil få algerne i vandet til at lave fotosyntese, og derved der bliver produceret mere ilt under fotosyntese. Og hvad der ligesom sker med iltkoncentrationen, det er, at det organiske forurening bliver fortyndet med 50 gange, for at få mere ilt tilsat. Og det vil vi vil gerne se, at der bliver mere respiration. Vi vil gerne se, hvor meget ilt der bliver forbrugt, hvor vi ud fra det kan se, hvor mange bakterier der er. Det vil sige, hvis der er lidt ilt, er der mange bakterier, fordi at de ligesom omsætter den her ilt.
Så har vi et resultatskema, hvor vi kan se, at vores første måling, det var 10 under kontrol, og så blev den til 8,2, og for at finde ildniveauet over 5 døgn, så er vi egentlig bare minus den, så det bliver 1,8 mg per liter. Og så kan vi gå over i skemaet her og se, at den er svagt, at det er en svagt forurenet sø. Ja. Dog er den utrolig tæt på en ren sø, så den er meget svagt forurenet. Og det har vi egentlig bare gjort det samme, hvor vi bare lige har husket at gange med 50, så det er blevet 185 mg per liter. Og det er blevet så til husspildevand, og det er egentlig altså det, vi skyller ud med toilettet også, ud ved toilettet. Ja, det tror jeg egentlig var det. Hej!